Hey, it's your boy. It's your boys. Jeg skal lave noget, som Markus bare lave en smagstest igen. Ja. Så venner, vi skal teste japansk sodavand. Teste japansk sodavand. Markus, han har været på indkøb efter japansk sodavand. Ja. En har han købt i en grønhandler. Hvad er det? Er det yoghurten? Det er yoghurten, der købt i grønhandler. Resten er købt i menu til billige penge. Skal jeg bare begynde at åbne dem alle sammen? Ja, vi begynder bare at åbne dem. Ja. Og Andreas, har vi lavet det her, ikke? Vi vidste ikke, hvordan vi gjorde, så vi kunne ikke presse dem ned. Det var den første. Ja. Så lægger jeg den væk. Sådan her, vi gjorde. Det var så easy. Den gule er også meget god, men det er for klart, det er ananas. Og OG ved, jeg godt kan lide ananas. Til for dig. Ja, hvis de kan bedst kan lide dig, så ja. Du ved lige det. Hey, jeg er altså yndlings. Hvad? Jeg er altså yndlings. Nej, ikke alles, men du er for altså nogen yndlings. Det skal jeg ikke kunne løbe om. Skal vi smage? Du vil gerne smage yoghurt først. Ja. Godt. Smage yoghurt først. Om det er far, hvordan det smager. Hvad? Ikke ringe. Jamen. Den er god. Den er ikke dårlig. Jamen, jeg kan godt lide den. Den er ikke dårlig. Ja, yeah. Men det smager faktisk ret godt. Jeg gør den. Den er god. Fra 1 til 10. 1 til 10? Ja. Ja, fordi det er specielt edition. Det er, så giver jeg den. Det er bare røvirriterende at drikke af. Ja, det er den der kugle der. Men det kan vi ikke gøre noget af det. Vi skal ikke sammenligne med det. Altså, det smager, selve smagen, ikke? Den er god. 3 til 10, ja. Den er overraskende god. Ja, så er det fordi, der står yoghurt. Ja, og så tænker man, at den er tykker. Det er ligesom Sigurd. jeg giver det fra 1 til 10. Jeg kan ikke huske, hvem de her er, ikke? Men jeg kan altid ændre det. Mm. Den giver jeg 7. Det giver yoghurt 7. Ja, så vil jeg sige, jeg giver den 6,5. Jeg ved det ikke endnu. Jeg vil nødt til at se det. Hvad nu Nå, du vælger. Så. Vi tænker, vi tager de to bedste til sidst, fordi okay. Den der farve, så er dem, der er bedst. Okay. Ved vi jo alle sammen. Den her, Ramun, Lincoln Flavor. Den frugt der, den frugt. Jeg ved ikke engang, om den vil have sådan en frugt, men den smager godt. Men japanske solomand har heller ikke skuffet som sådan. Det smager den frugt. Så er det godt. Jeg ved ikke, de skuffer heller ikke de japanske solomand. Nej, det gør de ikke. De bare dyre. Jeg synes, den er bedre end yoghurten, så jeg giver den her. Jeg kan godt give den her en god sure. Jeg synes, den er lidt halvkedelig. 6,5. Jeg giver 7 ikke sådan her. Jeg giver 6,5. Jeg giver 7. Jeg giver 7 til den anden. Hvad tager vi? Ananas eller noget? Jeg tror, det her er faktisk original. Jamen, så tager vi den her. Original først. Ja. Så tager vi ananas bagefter, så den her. Ja. What the fuck? Den er god. Den er En god mælk. Det smager bare solvand. Bare solvand. Sportsolvand. Bare ikke så stærk. Men jeg havde de der glas der. Kuglerne, mand. Det havde ikke. Kuglen så ikke. Hvad? Altså, brøl. Det kan sådan. Kuglen så fast. Det gør den igen. Kuglen så helt fast. Og det gør den igen. Hvorfor skal den sidde så fast, den her? Ved du, hvad kuglen er til for? Det er smagen. Jeg giver den her kun en 6, en 4. En 5'er? En 4, eller 4. Jeg giver en 5. Den kan drikkes, den er ikke klam, men nej, den er bare ikke speciel. Nej, den er ikke speciel. Den er en 4, det er en 5'er og en 4. Ja. Ananas! Ja. Så har vi taget 2 hver, så får du den tredje. Jeg gætter, det siger jeg ikke, den ikke er. Han er god. Hvad står der på dansk? Åh nej, hvad står der på dansk? Er de gamle? Hvad er det, hvor er det? Ja. Fedt. For en måned siden. Hey. Det er lige meget, de kan holde til en måned. Hvad var jeg skal give den her? Jeg giver den her... Det var den holdt den femte måned i 24, den her. Jeg giver den her... En god 7,5. Ja.
Jeg giver den 8. Dum kugle, hold nu op, mand! Hvem er du drikker på? Den får 10. Det smager bare bedre. Den får 10! Det var også den første, jeg smagte. Den er sindssygt god. Det var egentlig det. Skal vi lige lave en rank? Best. Second. Second. De er to, de står sammen. Og så den der. De står sådan her. Ja. Og så den her til sidst. Den var altså dårligst. Den var god, men... Men dårligst. Man kan ikke se den. Den var rigtig. Den var god, men den var kedelig. Den var standard. Ja. Yes. Like og subscribe. Ja, hej.